Kommer lige om et øjeblik, ikke? Hvordan er det? Ja, hvordan er det? Det er jo, altså med jer i røven er det ret irriterende, men det er slet ikke noget at gøre ved. Men derfor er det altså bare rigtig, rigtig dejligt, og vi kan jo se, hvor glad han er. Men er vi og rystet. Godt... Jeg kan godt se, at han er rigtig, rigtig rystet. Han er rigtig, rigtig rolig, og han er rigtig, rigtig bange. Det er jeg ikke et sekund i tvivl om. Er han ikke sig selv? Nej, det er overhovedet ikke. Vi har noget reparationsarbejde, ja. Det kan vi jo godt se nu, men nu skal vi hjem og have fred og ro. Ja. Hvad skal I lave nu, tror du? Vi skal snakke, og så skal vi lige... Og han skal have et langt bad. Ja, og så skal vi kramme, og så skal vi se, hvor han er, og så tager vi den derfra. Og forstår I, at det her det er faktisk øjeblikket, jeg ventede på i... Ja, det er, for vi forstår, jeg er hele dagen fra kl. 11, hvad vi har ventet 11 timer. 12-11 timer. Ja, det er, hvad man får for sine $400,000. Ja. Det er at stå her... Ja, lige nu er vi... Jeg er så gal, og det må alle hele verden godt vide. Jeg er rasende over, man byder vores søn det her. Ja. Og jeg er... Ja, lad være at sige mere, fordi så kan det være, at jeg får en jury på sagen. Men altså, det her, det er bare ikke, det er bare ikke godt nok for i det system. Det er det ikke. Prøv at beskrive de sidste uger. Jamen, de sidste uger, det er... Jeg har skidt med de sidste uger, vi har taget dag for dag. Vi har kæmpet, vi har kæmpet, vi har kæmpet. Og nu har vi vundet den her sejr, der hedder, at en dommer har overrulet tre andre dommer, og han er ude. Og nu kommer den næste kamp, og den tager Jane, og det har vi fuld tillid til, at den vinder hun også. Hvordan synes I, at jeres søn ser ud nu? Han ser ked af det. Han ser rystet ud. Han er rystet simpelthen. Ikke? Og ja, han har siddet derinde. Han har siddet derinde og ventet hele dagen. Ja, han har siddet derinde. Han er blevet kørt derinde og blevet kørt tilbage igen. Hvordan skal han have det nu? Han er urolig, og det er han af hele sit forløb. Han har været derinde 12 overnatninger. Og han fik at vide i går, at han ville komme ud i dag. Men der var jo ikke, vi er blevet sat til at skulle være i retten kl. 11 i formiddags. Han har jo ikke fået nogen informationer. Han er kørt frem og tilbage i de der lukkede busser. Jeg ved ikke, om det er med eller uden håndjern. Men han blev sat fri i går, og nu står vi, når klokken den er næsten 12. Eller jeg ved ikke engang, hvad den er. Men det er i hvert fald mørkt, og så nu kommer han først ud. Det er simpelthen noget svineri. Bliver I i New York i de kommende uger? Ja. Ja. Sammen med ham? Ja.